mig. Det folkelige gennembrud startede i slutningen af 1800-tallet. Til forskel fra det moderne gennembrud går det folkelige gennembruds forfattere ud og lader bonden fortælle, hvordan virkeligheden arter sig. Forfatterne kommer ofte fra fattige miljøer og kender de mennesker, de skriver om. Det folkelige gennembrud skildrer hverdagsmennesket som en helt. Det moderne gennembrud skildrer provinsen fra et langdistanceret syn, da de sjældent har tilbragt deres liv i provinsen, som de skildrer. Martin Andersen Nexø var en dansk forfatter, som levede fra 1869 til 1954. Han har blandt andet skrevet Skygger og Pelle Erobreren. Kjær var også en dansk forfatter, som levede fra 1866 til 1930. Han blandt andet skrevet Jens Vejmand og Ole sad på en knoldersang. Hold kæft, det er lækkert, ikke? Jeg kan ikke forklare det, ikke? Det er bare død lækkert, ikke?